Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en 10 ting, som vi gjorde, da vi var små. Ja. Som de fleste har prøvet at gøre. Ja. Og grunden til, at vi har sådan, vi ser lidt mørke og sådan lidt brunagtigt ud i hovedet. Vi har lige været sminket os. Vi har lige lavet en anden video, hvor vi sminkede hinanden. Yes. Men den skal I gå ind og se. Vi kan linke den nede i. Vi kan skrive navnet nede i beskrivelsen. Yes. Så kan vi også tjekke den ud. Men lad os bare begynde. Ja. Okay, den første. Ja. Okay, du siger den bare højt. Okay. Den første ting er, spise mærkelige ting. Ja, for eksempel, da vi var små, tog vi sne og spiste det. Ja. Spiste sand og sådan nogle forskellige ting. Spise sand og tis og mudder. Bussemand og sådan noget der. Ja. Det er faktisk næste. Spise bussemand. Ja. Ja. Det har rigtig mange sådan, fordi enten er det sådan noget som røg ned og næsen ned til munden, og så igen sådan. Ja, så røg man. Eller også har man bare taget op i næsen. Der er også nogle, de piller den, og så tager den midt i munden og spiser den. Det er rigtig lækkert. Og køleskabet. Det der med, at man kigger om, når man åbner den, så kommer der lys, så skal man lige kigge om der stadig er lys, når den lukker. Så man, når man gør det der, hvis køleskabet her, og så lågen her, så åbner man så lidt, men så tænder lyset, og så ved man ikke, om det åbner det. Så det gjorde man også meget, da man var lille. Ja. Og den næste ting, det er prøve sin mors tøj eller sko, eller far. Ja, for eksempel, så er vi piger, vi kan godt lide at prøve vores mors sko, højhælsko eller sådan noget, så lige prøve der. Ja, det er sådan nogle, og så især når man var rigtig lille, og så var ens fødder bare gigantiske, når man prøvede dem. Ja. Det var rigtig sødt. Mm-hmm. Så har vi badet nøgen. Ja, det gjorde vi også, da vi var lille på stranden jo. Så, på stranden og hjemme i et badebassin eller andet. Ja. Det kan jeg godt huske, jeg har. Det værste er, at forældrene tager billeder og sådan noget der. Og så. Ja. Ej, vi må også tage billeder af mig, mens jeg havde skoldkop, mens jeg var i bad. Okay. Tegne på ting, som sofaer og skabe og vægge og sådan noget. Så tager man lige en blyant, og så får man nogle gange lidt skældt ud, men det kan jo godt se. Jeg har gjort det med en tus. Min lille brød, der tegner også med en tus på hvad hedder den, sofaen. Det har jeg også gjort på min sofa med en lilla tus. En sprittus. Og jeg har gjort det med en sort tus på væggen. Inde på mændsværelset. Ja. Og sure over ingenting. At man bliver sur over ingenting. Ja, for eksempel, man bliver sådan. Hvis nu man ikke måtte få et lille stykke slik, så bliver man sur og begynder at græde. Ja. Ja. Den måde. Og plager om ting. Ja, man plager sådan for eksempel, ej, må jeg ikke få det der stykke slik? Jeg vil helt gerne have det. Og så bliver man ked af det, hvis man ikke får sin vilje. Ja. Det er der også mange børn, der gør. Og hvad mere? Lege med lyset. Den kender jeg alt for godt. Ja, så tænder man og slukker lyset. Det kender jeg også. Det gør man nogle gange. Og også ligesom lommelygter, hvor man sådan, tingene er derovre. Og så slukker man. Ja, det gør man faktisk nogle gange stadig. Det kan jeg godt finde på nogle gange. Lige at tænde og slukke lyset sådan. Ja, sådan nogle gange. Hej. Kan du også det? Nogle gange. men jeg kan det mest med lommelygter og læse og sådan noget. Ja, det er det samme her. Ikke så meget med lyset på den måde. Og den sidste ting er, det at tage noget, man ikke må tage. Ja, for eksempel så gå ud i køleskabet, og ens mor har lige sagt, du skal ikke tage mere slik. Eller i skabet, og ens mor siger, du skal ikke tage mere slik. Så når de sidder inde i stuen, så går man lige ud, så tager man lige et stykke slik alligevel. Ja. Ja. Det kender jeg alt for godt. Det gør jeg ikke. Jeg gjorde det ikke rigtigt, fordi jeg hørte sådan meget efter, da jeg var lille. Siger? Men jeg tænker, det være, at min ene kind er normal, og den anden kind er rød. Du har bare fjernet det hele på den ene. Nej. Men den ene kind er, prøv at se, den ene kind er rød, og den anden kind er ikke. Nej, og prøv at se mig, jeg er orange i hovedet. Nej. Jo. Nå, men tusind tak, fordi I så med i den her video. Det bliver jo ikke så langt igen. Nej, men det gør jo ikke så meget. Husk at like videoen, hvis I synes, den var god. Og kommenter nede i feltet, hvis I har nogle kommentarer. Nede i kommentaren. Så. Og der vil være en link til den anden til den her video med make-up'en. Ja, men det med kommentaren, ikke Cecilie? Ja. Så husk, at, hvad hedder det nu? Jeg skriver forslag til andre videoer, hvis I har et godt forslag til, hvad vi skal lave. Anbefale. Ja, anbefale. Ja. Du skal hele tiden rette mig. Ja. Ellers så er det igen at sige, ha' en god dag. Ja, hej.